prøver jeg lige at spørge. Så spørger jeg først dig, Patrick. Hvor lang tid har du egentlig spillet fodbold? I mange år. Hvor gammel er du? 6. Du er 6 år. Og hvor mange år har du egentlig spillet fodbold? For hvor du har gået og spillet til spark på fodbold. Jeg ved ikke om det. Ja. 3. 3 år. 3 minus 6. Det er siden du var 3 år, har I spillet hele på vejen? Nej, ikke. Længe. Siden har jeg var 4 år. Siden du var 4 år? Ja, 6, 5, 4. Okay. Der har jeg været 4 på kan i gang. Men hvordan startede de med at synes, det var sjovt at spille fodbold? Det var der. Det var der. Alfino, har du set nogen spille fodbold før? Ja. Hvem? Har du set det i fjernsynet, eller var det fordi, du har set nogle store drenge? Jeg har set nogle voksne. Hvem var det? Jeg har set Italien og så lige et andet hold. Der spillede mod hinanden? Ja. Og så synes du bare, det var bare sjovt, det der fodbold? Ja, det er fordi, at Italien vandt over det andet hold, som jeg lige ikke kan huske. Var det Frankrig? Hvad med dig, Emil? Vil vi spørge? Elsker du at spille fodbold? Ja. Er det det bedste sport? Hvad er nummer 2? Hvis du ikke skulle spille fodbold, hvad skulle du så spille? Så tror jeg godt nok, at jeg vil gå mig til håndbold. Håndbold. Okay. Men fodbold, det er det bedste. Ja. Glæder jeg egentlig til, også glæder du dig til, at nu skal vi snart til at, nu har I lige haft en indendørs fodboldturnering. Ja. Har det været sjovt at spille indendørs? Ja. Har I vundet noget? Ja. Ja. Hvad har I vundet? Vi har vundet sådan en stor pokal, der står hjemme. Vi har vundet pokal. Er det rigtigt? Ja. Og VB Finalhus og Har I flere turneringer her i år? Har I flere, hvor I skal spille indendørs turnering? Ja. Hvor mange? Sidste gang. Men I skal spille nu her? Ja. På søndag, eller hvad? Ja, på søndag. Ja. Okay, Det er rigtigt. det bliver spændende, hva'? Og så bagefter, når det er færdig med turneringen, Så spiller vi udendørs. Simon, skal du have tisse? Så skal du have tisse. Nej, det vil vi ikke. Ja. Du kan godt bare gå ud der. Tag det toilet der derude. Hvad hedder det? Så skal jeg lige høre. Glæder I jer til, når det her sidste gang indendørs, glæder I jer så til, at man skal ud og spille udendørs? Ja. Hvad er forskellen på at spille indendørs og udendørs? Udendørs, der er det lidt rart og varmt. Nej, jeg synes det er fordi, at så når man falder, så kan det ikke gå så ondt. Okay, så Ja, fordi gulvet er lidt hårdere indenfor? Ja, gulv er hårdere end græs. Okay. Ja. Så så gør det ikke så meget, hvis man falder, hvis man det er udenfor? Nej. Jamen, det kilder lidt, hvis man ligger det bare sådan med bakknæ, så kilder det lidt i hvert fald. Ja. Men det kan godt gøre lidt ondt, hvis man falder indenfor. Ja, så får det ondt. Ja. Det. Okay. Hvad er så sjovest ved at spille udenfor? Det er, at man kan sparke langt. Der kan man sparke højt op, helt op. Ja. Det kan man ikke, når man er indendørs, eller hvad? Nej, fordi der er jo tæt loftet. Nå ja. Ikke Patrick. Gør du det, Patrick? Ja. Må du helt op til loftet så? Ja, så kan jeg godt se, så er det bedre at spille Nogle udenfor. gange kommer jeg til at ramme en lampe. Rigtigt. Ja. Og nogle gange, stykker, så. da vi spillede, så Patrick, han skulle ikke, han vidste ikke, at man skulle banke den i jorden, før man må skyde over midten. Så skulle han over midten. Fordi han er frispark. Er det rigtigt? Nej, straffe. Det var da en åndssvag regel, hva'? Nej, frispark. Det var da en åndssvag regel, var det ikke? Jo. Nå. Det plejer det da ikke at være i fodbold. Det er i hvert fald ikke udendørs, der er det i hvert fald ikke. Der må man godt sparke helt ned til den anden mål. Og så må man skrue op for målet. Hvad er, når I spiller indendørs, hvor mange er I så på banen ad gangen? 3. Nogle gange 3. Nogle gange er 5, og nogle gange er 3. Så er vi alle sammen.
Og nogle gange i kamp, Ja. så plejer vi at være 3 på banen. Nå, 5. okay. Og udendørs så er vi 3. Det er sjovt at spille på de små mål. Ja. Nej, fordi så kan man ikke stikke så godt. Du kan ikke score. Men hvis man Jo, spiller det på kan jeg. Men prøv at høre her. Det kan Hvis jeg. man spiller på de store mål, så man kan spille med hinanden. Der er nogle spil, men der er ikke så mange til at spille med. Nej, det er rigtigt nok. Men så kan man jo også drible lidt. Eller hvad? Det synes jeg Man ikke. kan drible lidt, og så skyde til en anden. Ja. Det skyder man hele tiden til en anden. Det går så godt forbi målmanden. Og så går det i kasse. Ja. Hvad gør man egentlig, når man scorer? Så jubler man. Hvad gør man det? Vi gør jeg har set i mine runder, det er lige, man gør sådan noget. Og så tager man trøjen over hovedet. Gør I så alle sammen det? Nej, man gør sådan her i hvert fald. Sådan her. Jamen, sådan går vi ikke. Vi gør sådan nogle... Wow, sådan nogle... Wow. tricks imens vi løber. Vi gør sådan her. Vi gør sådan her, men jeg gør sådan her. Eller nogle gange, jeg gør forskelligt. Men man kan behøver heller ikke at gøre det samme alle sammen. Man kan, det er jo det sjoveste, det er, hvis man gør hver sin ting. Altså den ene gør det ene, og den anden gør det. Hvad gør du, Oscar, når du scorer? Jeg gør faktisk kun 2 ting. Nå, Jeg render altid først op til hjørnet sådan her. ja. Hvis du når, så løber jeg ned mod målet i hele vejen, og så er der en lille bymodstand, det gør sådan noget. Nå, det er også Ja, sådan. sådan, jeg jubler ikke. Så når han scorer, så løber jeg mod mit mål. Så løber jeg ned til mit mål, ja. Okay. Og nogle gange, når jeg gør det, så kan jeg gøre det på forskellige måder. Så hvor jeg løber ned til målet, så hopper jeg bare op. Okay. Og nu er det min dyr. Altså, Jeg løber direkte ned mod mål og gør sådan nogle... Nogle gange gør jeg sådan, og nogle gange, ikke også? ja. Så går jeg sådan her ned, og så nogle gange er jeg slet ikke prøvet at gøre sådan her. Hvis sådan, hvor der er et flag. Det er nok Så kan man så godt blive smidt af dommeren, hvis man laver sådan noget der. Så bliver man fyldt af der tis. Hvad synes I om at træne? Altså træne fodbold? De dage, der er træningsdage. Det er lidt sjovt. Ja, jeg kan lide det. Hvorfor kan I ikke Jeg lide det? kan kun lide det til sidst. Ja. Spiller en kamp, det er det eneste, hvad jeg kan lide. Og mig. Jeg synes faktisk, det er lidt sjovt at spille indendørs. Jeg dribler det der og... Ja, sådan Okay. en dribler. Fordi det der, hvor vi spiller på store mål, og hvor man... Bare vi spiller FIFA Street. Ja, så må du gå hen og bare... Hør, skal I huske at snakke en gang? Publikum. Hvad hedder det? Patrick, prøv lige at sætte dig ned. Hvad hedder det? Når I træner, ikke også? Så laver I altid sådan noget, hvor I skal varme op, og I skal løbe rundt. Og det er jo for, at man får noget kondition og sådan noget, ikke? Det skal man bare, vi jo gerne spille, så man skyder på mål på Ja. en. Men det der med, at I træner, når I træner i starten, er det sjovt også? Om man skal lave løbetur rundt på banen? Og sport og sådan noget? Så jeg har hørt... Forresten, hvor længe kan den der var? Jeg ved det. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, om den kører nu. Nu kan vi ikke komme i tv-avisen. Nej, det kommer I ikke. Det kommer ikke til at vise. Jeg skriver noget ned. Prøv så at høre her. Hvad er det bedste ved at træne, Simon? Simon, nu skal jeg lige spørge dig, Simon. Hvad er det bedste ved, når man træner? Når man er til træning? Ja. Det er Simon, hvis han ikke har så meget slik i munden. Han har bare slik i munden, og derfor du ikke kan svare. Jo, det har vi jo. Nå, undskyld, Simon, ja. Det er det, at man skal træne for, at man bliver god til at spille, når man skal spille. Ja, det er rigtigt. Rigtigt. Det er derfor, man træner, ikke også? Ja, så... Alle de store fodboldklubber, de træner hver dag. Og de er professionelle, ikke også? Jeg har set lidt af Real Madrid, at de spillede imod nogle andre hold. Og så tabte de. Nej.
Real Madrid, de vandt i går, hvis de gjorde det. Ja. De vandt over Bayern München 3-2. 3-2. Ja. Mamma. Og Raul, han scorede 2 kasser. Der er nogen fra Og Rik Nistelrøj, han scorede 1. Skal jeg sige det hvad? Den var Beckham vinker. Så Beckham var med. Der er ens fra. Og jeg så kampen. Gjorde du? Ja. Det var da sent. Jo. Ja. Så hvor mange af den kamp i går med Real Madrid og Bayern München? Alle sammen? Ja. Hvornår kom I så i seng? Jeg kom i seng kl. 8. Kampen startede først kl. 9. Gør den?